Langt om længe, mine damer og herrer, så er videoen endelig kommet. Jeg har lovet den i 40 år, føler jeg næsten. Men here we are. Shit. Here we go again. Vi skal i dag åbne min Prime slash Mid slash World Cup Icon Pack 88+. Det var mange ord i en, men anyways. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på utnice.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Så vi kan se, at vi har den på skærmen her. Det er den, der skal åbnes. 88+, som sagt. Og det er det basic, vi kommer til at gå ud på meget, meget simpelt i den her video her. Det er egentlig bare, at jeg har spurgt JK, jeg har spurgt Matt, og jeg har spurgt Helena, som er min kæreste, om det er basically at komme med tre forskellige spillere, som de tror, jeg kommer til at pakke i den her icon pack her. Og det er sådan, at hvis du gætter spot on, altså du skal gætte både spillere, du skal gætte, hvilken version jeg får ham i, altså om det er mid, prime eller world cup. Hvis du gætter alt korrekt, så får du 500 kroner, men og men hvis du bare gætter spilleren rigtigt, men du ikke får ham i den rigtige version, så får du altså også 100 kroner. Så ja, jeg har fået optaget filer både af Matt, JK, og så har jeg også optaget en fil herhjemme med min kæreste. Så lad os bare hoppe ud og lad os se, hvad folk har gættet på. Så vi starter ud med den første. Ja, det er altså Matt, der har optaget en lille fin video til os. Mens han streamede åbenbart, kan jeg se, så back up til Matt. Lad os se, hvad han har at sige. Jeg håber, Krause kommer til at klippe bare lidt i det her. Bare en lille smule. Well, that's awkward. Hej Kraus kanal, jeg skal gætte, hvem Kraus er pakker i Prime, yes. Mid eller World Cup Icon. Præcis, jeg er på stream. Big up stream, der også vil være med. Hey stream, velkommen til stream. Mit første gæt. Here we go. Jeg gætter på, at du får Torres i mid version. Oh. Torres i mid version. Okay, fair play. Ja, fair play. Decent bud, decent bud. Var det ikke World Cup Prime eller mid? Jo, Matt, det var det. Okay, nummer to gæt. Lad os se, hvad Matt han siger til os. Nummer to gæt. Til hvem skal jeg gætte? Er det Hero? Men han skriver sgu det selv til mig, at det er World Cup Prime eller Mid Icon. Så går, så ja. Nummer to gæt. Vi hopper på chattens vibe, og vi siger, at du får Drogba Prime. Drogba Prime, okay. Og nummer tre og sidste gæt. Here we go. Siger vi, du får Laudrup. Det er Laudrup, det er bare Laudrup, okay? Den Laudrup er med i FIFA i hvert fald, ja. Er han ikke World Cup? Skal vi se. Du får Michael Laudrup i World Cup Icon. Det var okay. Min tre igen. Held og lykke, Kraus, og du sætter bare pengene, når du er færdig. Shut up, Matt. Så okay, fair play. Det var Mads bud. Tre forskellige bud. Han gættet både en World Cup, han gættet en Prime, han gættet en Mid. Fair play. Lad os se, hvad JK har gættet. Så vi har JK, han har også filmet. Shout out Kims åbenbart, shout out Kims mix. Lad os se hvad JK har sagt til os. Altså, okay. Nå. JK, tak. Hey Ross. Hvorfor lægger den ikke så meget? Sorry, det er nok min, ja, det er min fil, der fucker op. Det er derfor, den sådan lægger lidt i optagelsen. Det er ikke jeres, bare roligt. Tre spillere. Light work. Det giver det altså sådan lidt effekt, at den lige sådan laver det der. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, anyways, kom med det, JK. Du har fået det? Ja, hvad har jeg fået? Tre spillere. Det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Jeg har fået én spiller, men eller jeg får én spiller, men du skal gætte tre. Okay, jeg kommer til at vælge en af hver version. Giver mening. Så jeg siger, du har enten fået World Cup. Bygger lige spænding op. Vi bruger dem her. Jamen det er det helt sikkert, JK. Shut the fuck up og kom videre. Mm. Tag dig endelig god tid, JK. Overvej, du er tvunget til at sidde og se mig spise de her chips. Fordi hvis jeg siger spilleren lige nu, så skal du tage det med. Men så er du også tvunget til at se mig spise. Så yes. Godt, vi ikke er travlt, kan man sige. Okay. Brother, der er gået 1,5 minutter. Han har ikke sagt noget nu. Altså, what the fuck? World Cup blank. World Cup blank. Mid. Hvem skal gætte på middel? Middel 88. Jeg er ret sikker på, at Tortoise, han er 88 rated. Okay, så vi har, oh shit. Baby 85. Tror han middel 88, og så prime og sådan 91. Gættet Matt ikke også på Tortoise midt. Så hvis jeg faktisk får Tortoise midt, så er det 1000 kroner, jeg skal med. No fucking way, det kommer til at ske. Så jeg siger Fernando Tortoise middel. Og mit prime gæt, som er ham nu rent faktisk får, jeg har bare gemt det bedste til sidst. Selvfølgelig. Eller han er egentlig ikke specielt god. Men det er Prime Michael Laudrup 91. Du sender bare, bro. Okay, fair play. Like og subscribe. Big up til, ja, like og subscribe, vi hører JK. Big up til JK, det tog ham også kun sådan 2,5 minutter. For noget op, burde det tage 1,5 minutter. Men anyways,
Det var Matt og JK's gæt. Lad os se, hvad Helena har gættet. Så vi har Helena her. Hun skal selvfølgelig også have mulighed for at vinde nogle penge. Ja, du kan vinde penge her. Hvis du egentlig godt det? Havde jeg overhovedet sagt det til dig? Nej, du har stadig ikke forklaret mig, hvad jeg skal. Nej, det har du faktisk. Det har jeg faktisk overhovedet ikke. Basically, jeg har lavet en pakke, hvor du kan få noget, der hedder Icon. Et ikon? Altså et billede? Hvad er det, jeg begivet mig ud på det her? Et billede? Nej, altså... Ikon? Et forbillede, kunne man... Ej, det ved jeg ikke. Jeg kan få nogle gode spillere i hvert fald, okay? Det vil sige, det her det er spillere, der ikke længere er aktive fodboldspillere. Det er pensionerede fodboldspillere, måske endda døde. Ja, kender du tilfældigvis nogle fodboldspillere, der er gået pension? Men jeg har faktisk ikke lige forklaret dig. Hvis du gætter rigtigt, det er fordi, jeg åbner sådan en pakke. Ja. Og hvis jeg gætter rigtigt, hvis du gætter rigtigt på, hvad jeg får i den pakke, så kan du vinde op til 500. Hvordan skulle jeg kunne gøre det? Jeg kender ikke nogen. Men det er derfor, jeg lige starter med at spørge dig, kender du tilfældigvis nogle spillere, der kan gå på aktion? Det kan være hvem som helst, bare prøv at nævne en eller anden. Schmeichels far. Schmeichels far? Ja. Yeah. Som er Schmeichel? Ja. Yeah. Ja, så Kasper Schmeichel, hans far, sikkert. Peter Schmeichel. Sikkert. Ja, kan du andre? Så er der ham der døde, ham der Pelle. Ja, Pelle? Ja, Pelle. Ja. Han hedder jo det samme som gudinden Pelle. Det er bare den eneste grund til, at jeg ved, hvem han er. Sport jo. I kan godt se, hvad jeg dealer med her. Der er helt sikkert en, der hedder Jesus. Jesus. Ikke lige sådan, hvad jeg ved af retired. I hvert fald ikke nogen, der har et icon-kort i FIFA, snart kan jeg sige. Kender du andre danskere? Nej. Laudrup. Prøv at lade Laudrup. Come on. Er de pensioneret? Skat. Ellers var det fandme godt klaret. Altså, den ene var jo med i 92, da vi vandt EM. Jeg synes bare, det er unfair. Jeg kender jo ikke nogen fodboldspillere. Nej, men prøv at høre, skat. Det er derfor, vi er inde på Fylbind. Ja, tak. Jeg synes, vi skal holde på den ene, du gætter på, det er Peter Schmeichel. Johan Cruyff. Ham kender jeg også. Du kender Cruyff? Ja, skat. Jeg kender godt Cruyff. Vi var på stadion. Det er rigtigt. Johan Cruyff Arena i Amsterdam. Og Ronaldinho. Ham tænkte jeg også på. Ronaldinho? Men jeg troede, han stadig var aktiv. Ah. Fordi man snakkede så meget om ham. Det har jeg i hvert fald, ja. Med god grund. Så okay, så der er nogle af de her navne, der sådan lige ringer en klokke. Det er egentlig bare været dig til, Helena. Det er, at du skal egentlig bare sige tre navne. Jeg synes, vi skal holde på Schmeichel. Og du skal komme med to andre bud også. Nu har du prøvet bare lige sådan kigge listen lidt igennem. Så, bare fyre nogle navne. Så er det ham, der hedder Kaka. Ja, der er en, der hedder Kaka. Sådan en af de bedste fodboldspillere of all time. Ricardo Kaka. Jeg kan ikke se det sjovt. Nå, okay. Så jeg skal sige navn. Var der ikke noget sjovt? Ja, det er sjovt, Kaka. Jeg troede bare, det var fordi hans navn betød det andet. Kaka, altså det er som lort. Nå, jeg siger Johan Cruyff. Ja. Jeg siger Schmeichel. Peter Schmeichel. Og så siger jeg, skal jeg sige Pelé eller Ronaldinho? Hvis du rent faktisk gerne vil have en god chance for at vinde penge, ja, så vil jeg nok gå med Ronaldinho. Jamen det er også det, jeg tænkte. Jeg tror, der er større chance for, at jeg får ham. Der er større chance for. Chancen er lille, bevares, men der er større chance for, at jeg får ham end Pelé. Jeg tager Ronaldinho. Okay, så dine tre bud, Helena, det er Ronaldinho, Johan Cruyff og Peter Schmeichel. Det er tre bud. Okay, nu kommer vi lige til det lidt mere tricky, Helena. Nej. Så Helena, den her pakke jeg åbner, der kan vi få tre forskellige versioner af de spillere, du har nævnt. Det kommer til at foregå sådan her. Hvis jeg bare får en hvilken som helst tilfældig version af den spiller, du har sagt. Hvis jeg bare får en random version af dem, så får du 100 kroner. Du skal nu gætte, for hver spiller af de tre spillere, skal du gætte, om jeg får dem i deres World Cup version, Prime version eller Mid version. Hvis du gætter det spot oven, så får du 500 kroner per korrekt gæt. Så vi starter med Peter Schmeichel. Jeg tror, det bliver Mid. Ronaldinho. Ronaldinho, det bliver... jeg tror, det bliver Prime. Og den sidste, Johan Cruyff. Skal vi ikke bare tage den sidste og sige World Cup? Yes, så tak til Helena for at medvirke. Wiggly, wiggly, woohoo! Så ja, mine damer og herrer, det var altså de tre personers gæt. Så ja, lad os se, hvad vi rent faktisk får. Vi har altså pakken her på skærmen. Igen, der ligger den her også. Det bliver til en anden video. Don't worry, men den her. Jeg er spændt. Hvis vi får en midt Torres, så skal jeg lige give sådan 1000 kroner væk. Så hvis jeg får en Laudrup. Altså to af dem har gættet på Laudrup bare i sådan random. Altså i to forskellige versioner. Så der kan også være nogle penge, der går i der. Men lad os se. Jeg har ventet i 100 år på den her pakke. Endelig når vi altså til det. Hvad kommer frem her? Italien. Centerback. En Nesta. En centerback Nesta.
Okay, well, der var ingen af dem, der gættede. Nej, der var ikke nogen af dem, der gættede en italiener. Men en Nesta, er han overhovedet? Hvad version er det her? Det kan jeg faktisk ikke engang se. Er det bare hans almindelige? 2 hours later. Okay, det er faktisk hans prime icon. Så vi får faktisk en prime icon her, altså. Igen, 92 Nesta. Det er ikke ligefrem det vildeste kort, specielt hvis jeg skulle have haft en centerback fra Italien, som det gerne have været Cavallo i stedet for. Men altså, jeg er sådan set bare glad for, at jeg ikke gav mig nogen penge. Lad os sige det sådan i hvert fald. Lad os jo tage et kig på ham. Det er trods alt ikke et... Det er jo ikke et elendigt kort. Det er det da ikke. Og han kan da sagtens bruges, men jeg havde nok håbet på noget lidt bedre. Men vi kan i hvert fald sige ligegyldigt hvad. Faktum er, der var ikke nogen af dem, der gættede rigtigt overhovedet. Så jeg skal give mig nogle penge. Ja tak. Så det var det for den her video her, mine damer og herrer. Det var stadig grineren. Sjovt at optage. Jeg håber også, at I, der så med derude, synes det var sjovt. Og skal jeg lave flere af de her videoer i fremtiden, så lad mig høre, hvad I synes omkring det. Tak fordi I så med alle sammen. Smid like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I er med. Peace out.